det er 6, 12, 18, 24, 32, 38. 44. Det er over 4.000 spins, og det nærmer os, der er også 300 spins på YouTube. Det er over 5.000 spins. Så. That's valid watch. Nu skal vi kigge på mit JVC her. Og det er dødt. Yes, strømmen blinker her på mit JVC. Men jeg vil lukke mit JVC-kamera ned igen her. Og så vil jeg putte noget strøm på nu. Det er det, vi gør. Yes, thanks for watching. Tak for at se her. Og kort. Åh, 21 minutter. Det bliver altså sådan mærkeligt, den splitter den 20 minutter. Den er splittet, så det ved jeg ikke, hvor jeg skal filme noget mere. Sådan kan vi filme, hvordan jeg ligger og kigger her. Yes, men på det her Canon-kamera kan jeg jo ikke lukke, jeg kan ikke lukke skærmen. Yes, that's my view. This is min, det er min udsigt. Klokken er 6:30. Nu står mit cola her. Oh, det er altså paranoia for at vælte hen her. Ja, skov. Det er sådan her, min udsigt er normalt sådan her. Her ligger også Netflix her. Kigger på min computer her. Ekstra. Jeg optager også på mit Canon der. Men det er det højeste jeg har fået. Det er 127 i hovedspillet. Det er kun 25 gange tilbage indsat. Det er altså ikke særlig meget. Selvom kameraet dør, så er der en del på 17-20 minutter. Nu skal vi have 100 mere spins. Så 23 minutter. Lad os se, om vi kan optage til 25 minutter. Men det jeg optager nu, det er jo også med på det jeg optager første del af det her. Så. Nå, ved du hvad, vi har optaget 24 minutter, jeg tror kameraet lige ved at dø. Det var sådan en lille bonusvideo her. Klokken er 6:30, så jeg ved ikke om jeg vil lave oksen og bouillonsuppe her. Det er altså ikke nogen vlog, det er en spilmaskine video her. Men det kan godt være jeg lige laver, jeg kan godt lide det her, noget oksebouillon halløj her. Jeg har min gulerød her, og løg, sådan har vi løg her. Gulerød. Det kan godt være jeg lige hurtigt tager ikke så lang tid at lave. Og bruger jeg mine nudler.